Vi har om lineære funktioner i anvendelse, og det første, som vi gerne vil fortælle, det er, hvad er en lineær funktion egentlig? Det første, det er, en lineær funktion, det er, hvis alle punkter i et koordinatsystem ligger på en ret linje, så kalder vi det en lineær funktion. Så det vil sige, at når vi så skal finde, eller de her punkter her, det kan være, at man laver et silben, som kan se sådan her ud, så har vi x, y, og så har vi bare, så finder vi bare selv på 3 punkter, som så danner en ret linje, eller en lineær. Det kan være 1, så det kan være 3, og det kan være -1, -1. Så har vi så lavet det her, det hedder så et silben. Det bruger man ofte, når man skal lave en linje ind i et koordinatsystem. Så kan vi så tegne det ind i et koordinatsystem. Så tegner vi lige. Og jeg tegner kun 3 punkter, bare sådan en lille skitse, for at når vi nu kun har op til 3. Så vil sige, at vi sætter først 1 ind. Det her, det er x-aksen. Det her, det er y-aksen. Så tager vi det første talpar, det er 1, det vil sige, det er lige her. Så har vi 3, det er så tager vi så 1, 2, 3 og 1, 2, 3 op, det vil sige, det er sådan cirka her. Og så har vi det sidste, det er så -1, -1. Det vil sige, så går vi så den anden vej, så går vi -1 og -1 her. Og så tager man så og tegner en streg igennem det alle sammen. Og på den måde, så får vi så en lineær funktion. Og vi kunne egentlig også godt vælge at lade være med at tage punktet her med. Men det er en sådan sikkerhedsskud, hvis man nu tegner i hånden, for at se, om man nu rigtig går igennem, om den er sådan lige. Det er derfor, man tager et ekstra punkt med. Ellers så kunne man i realiteten bare nøjestille, hvis man gør det på computeren. Okay. Nu har vi så prøvet at definere, eller at fortælle, hvad en lineær funktion er. Så nu kan vi så tage næste skridt, og det er en forskrift til den her lineære funktion. For når vi nu har sat det ind i vores koordinatsystem, så kan vi jo så bestemme en formel for den her linje her, vi har lavet. Og vores formel, som er sådan fastlagt, den ser sådan her ud, den basis. Det hedder y er lige med ax plus b. Det er vores faste formel, som vi så kan indsætte tal i. Man kan så se nu, at vi har fået 2 nye bogstaver i, a og b. A, det står for vores hældningskoefficient. Det er, når vi har vores lineære funktion, for eksempel, den kan man så se, hvor meget den hælder, hvor meget og sådan noget. Og b er så vores skæring ved y-aksen. Det er, hvor den så skærer hen på vores y-akse. Så hvis vi nu prøver at fjerne b og a, så kan vi så indsætte 2 forskellige tal. Det kan være, hvis der er 2 og 4. Så nu har vi i realiteten, så har vi faktisk en lineær funktion lige nu, fordi det kan vi så se, når vi sætter det ind i et koordinatsystem. Der tager vi. Nu ved jeg, at der skal gå 4 ned, så jeg ved, at vi kan bare lave 4 punkter. Man har egentlig ikke noget at tage de negative tal. Selvfølgelig, hvis vi vil have den, hvis den skal gå længere ned, så kan vi godt tage de her med, men det er bare for ligesom at vise, at den bare kan fortsætte hele vejen ned. Så kan vi så se, at vores b, som nu var erstattet med 4, det var jo vores skæring med y-aksen. Det vil sige, det er jo den her, og det er så x-aksen. Så hvis vi starter med at sige, okay, det er 4, den skærer, så det vil sige, den skærer her. Hvis vi for eksempel starter her, den kan også starte længere op, men nu laver vi sådan en lille koordinatsystem. Så går vi så 1 ned, og så 2 hen. Det vil sige, at den kommer til at være her. Og sådan kan man så fortsætte. Eller hvad? Okay, så har vi jo vores, så starter vi med 4, så går vi jo så 1 ud, og så går vi så 4 ned, så vi rammer punktet, der hedder -2. Og det kan vi jo så lige gøre
en gang til, vi går altså 4 hen, og så, eller 1 hen selvfølgelig, og 4 ned. Det vil så sige, at vi kommer herned og rammer et eller andet sted her, sådan lige præcis. Og så har vi jo egentlig vores funktion, så hvis vi bare tegner en streg hele vejen igennem, så kan man så se, at det var det, vi fik. Og så kan man jo, og det er jo ligesom, hvis vi havde lavet sydben og sådan sat det, så ville vi også stå, det her det er bare en formel og udregne egentlig den her på. Og så kan man jo også se, hvor meget den hælder. Den hælder altså 2, fordi at den rammer hele, da den rammer 2, så kan man så læse det lige her. Okay, nu er vi så kommet til den sidste punkt på vores, det er så, nu skal vi så fortælle, hvordan vi så anvender lineære funktioner i vores daglige dag. Og det er, vi tager så udgangspunkt i en repræsentant, som har 3 afledningsmetoder. Og det er de 3 metoder, det er dem, vi har stillet op herovre på min venstre side. Den første, det er 22.000. Det er altså hans faste løn, 22.000. Og det kan vi også lige sige, det er vores y-akse, det repræsenterer den faste løn, og vores x-akse, det er, hvad han tjener på sat per måned. Så det vil sige, hvis vi nu skulle sætte det ind i vores graf her, det vil så sige, så den afleverer sig godt på y-aksen 22.000, så det vil bare blive en lang streg bare ud. Det er hans første mulighed. Så ser vi så på hans anden mulighed, der står så 18.000 plus 0,1. Det vil sige, hans faste løn er på 18.000, men han så får 10% oveni fra hans salg per måned, som så vil se sådan her ud på i grafen. Så har vi. Og så hans tredje og sidste mulighed, det er bare 25%, eller 25% fra hans salg per måned. Og den tegner vi, kan vi tegne sådan her. Så har vi, og på den måde, så kan han så ud fra det aflæse det. Og hvis vi nu tager det, så ser vi, de rammer, det første kryds, hvor de rammer hinanden, det er på 45.000. Det vil altså sige, at hvis han fra 0 til 45.000, der vil kunne det betale sig, at han har en fast løn på 22.000. Så hvis vi går videre til det næste, det vil så sige, det er det, der er deroppe. Og det er så igen, går vi ned og aflæser på x-aksen, det er så 120.000. Det vil altså sige, inden for hans område fra, det var 45.000 til 120.000, der vil det kunne betale for ham at have en fast løn på 18.000, plus han får så 10% oveni fra hans salg per måned. Og så kan man så tage, og så derudfra 120 og så derudad, der vil det kunne betale for ham at få 25% fra det, han tjener på fra salget per måned.